Det var da vildt, vildt, vildt. Godmorgen herfra, sagde hun så. Det er sgu da dejligt at stå op til det her. Jeg skruer lige en bønne ned, Gauda. Godmorgen, og velkommen til min vlog på min kanal. Klokken den er 10 minutter i 10. Det er i dag blevet fredag. Hvor tiden flyver. Det er allerede en uge siden, jeg holdt fødselsdag. Det passer ikke. Det er jo sygt. Der er nogen, der tager pis på en med den tid. Nå, men i den forbindelse kan jeg jo lige vise jer den her halskæde, som jeg er rigtig glad for. Som jeg fik af pigerne til min fødselsdag, og det er sådan en, hvor at så får man god energi i livet. Jeg håber, at den giver mig alt, fordi hold hæft, I skulle se mig og Bettina i nat. Det passer ikke. Det passer bare ikke. Jamen, det var jo rigtigt, det vi sagde. Det er sådan noget helt andet. Jeg har aldrig set os så hysteriske. Det har jeg faktisk ikke. Ej. Vi fik også lige et mental breakdown, begge to på en gang, hvor vi råbte og skreg. Af hinanden næsten. Ja, og vi var på samme side, men vi var sure sammen, og det var sygt. Det var ekstremt. Og hvis jeg havde været på sidelinjen, så var jeg faktisk blevet bange for os. Ja, det og var jeg mener, også. Ej, ja. Men det havde vi brug for. Hold ja. Det op, for jeg har det helt godt i dag. Ja, vi havde lige brug for, vi skulle lige ud med nogle ting og sager. Nå, nok om det. I dag der er simpelthen blevet fredag, og den 10. februar. Nu tager jeg en tår af min kop kaffe her. Dejligt. Så vil jeg rigtig gerne vide, hvordan vejret det bliver i dag. Kender du det? Ja. Det skal regne lidt senere, men ellers så der står der sol udenfor nu og 3 grader. Ja, hvad skal der ske i dag egentlig taget? Bettina, hun skal en tur til København fra i dag til i morgen, fordi at det skal hun. Pæn. Jeg har korthåret tit. Ja, hvad er det her for en? Den har jeg aldrig set. Jo. Nå. Okay. Det har du. Jeg skal ud til min lille mamma i dag, fordi nu har jeg været i Aarhus noget tid, og jeg skal selvfølgelig ud og besøge hende. Det er én ting, der er 100. Og hvis I undrer jer over, hvordan hun har det, så har hun det rigtig godt. Så følg med. Der er gået 2 sekunder siden sidst, og vi har lige taget en beslutning om at sætte os på Bills i stedet for at drikke kaffe i lejligheden. Fordi der er dejligt vejr i dag, eller lige nu er der er sol. Det er bare hyggeligt og sådan nogle ting, inden Bettina tager afsted. Så kommer hendes mor faktisk også herind. Og jeg har lige taget en trøje på som halstørklæde, fordi at jeg har ikke noget halstørklæde. Det kunne være, at jeg skulle snart lige skulle finde sådan et. Så det er faktisk bare det, der sker. P og så T. Kom så, Grete. Skål. Let's også gå ud. Ej, der er flueskyer. Ja, der er nemlig blå. Jeg har vokseværk, og det har jeg. Der er en, der hedder Katrine, der har vokseværk. Se, mærk det. Det er mit vejr. Hallo, hej der. Ej, hvor er det dejligt. Der er jo ikke engang blæst. Lidt som altid gang med hunde. Det er en hundegade, det her. Må jeg godt sige hej til din? Jeg ligner en, der lige er vågen. Vi har lige taget en beslutning om at sætte os på street coffee i stedet for, fordi der var simpelthen proppet over på Bills. Tak. Tak. Ej, den ser mus ud med de her dråber. Det er den bedste kaffe, jeg kan forestille mig. Er det? Ja. Vi har taget en americano i stedet for en filterbørge. Og så har vi simpelthen valgt at dele en bolle med ost, fordi at det havde vi... Jeg er ikke så sulten. Nej, vi deler bare en. Det er perfekt. Kan du over eller under? Jeg er ligeglad. Se, hvor dejligt. Ja, forstå. Ej, hvor lækkert. Det er jo noget, vi kan lide. Og det ved I. Se lige et syn. Skål. Skål, Katrine. Tænk, hvis jeg kaldte hende Katrine. Var det ikke forkert at høre på? Hvad siger Blue? Jeg siger hyg med en ostemad. Vi har drukket kaffe, og nu skal jeg have gjort noget ved det her, inden jeg skal ud til min mormor. Fordi det går nok lidt for morgenansigtsagtigt. Vi er tilbage på matriklen, og vil jeg lige fortælle jer noget ekstremt fedt. Bettinas mor skal køre hende op til bussen, så skal hun hjem til sig selv bagefter. Og hun bor tæt på min mormor, så hun giver mig lige et lille lift. Og det kunne jo ikke være meget bedre. Det er jo hygge. Nu sætter jeg lige en lille sang på. Ja, kom med. Er det ikke en god idé? Den er simpelthen god, den her sang. Nu kan jeg jo egentlig godt fortælle jer, hvorfor jeg er i Aarhus i så lang tid, fordi den her vlog kommer ud efter. Som I ved, hvis I har fulgt med, og hvis I følger mig på Insta og alle de der ting, så har jeg jo en storesøster. Og min storesøster, hun er meget gravid lige nu. Grunden til, at jeg er i Aarhus så længe, det er simpelthen fordi, at på søndag, hvilket er i overmorgen, der bliver holdt baby shower for min søster. Det har jeg jo ikke kunne sige, fordi hun ser min video, og hun skal ikke vide det. Det skal vi simpelthen, så jeg skal have inden på søndag fundet en gave, og så skal jeg lave en underholdning i form af en quiz eller et eller andet, som vi kan hygge os med. Jeg tror måske, jeg vlogger på hendes baby shower dag. Jeg ved det ikke endnu. Men jeg tror det, for det kunne være ret hyggeligt. Nu kan jeg gøre mig klar, og så er planen jo så, at jeg kører med Bettinas mor til Harlev. Kæft, hvor er jeg bleg. Jeg er blevet klar i mit lille fjæs til at gå, og det fede ved at bo ved Ralle, når han ikke er her, det er, at jeg kan jo bare tage hans tøj, som det passer mig. Vi låner jo altid hinandens tøj. Så nu tager jeg den her på i dag. Så føler jeg ligner Ralle nu. Så er jeg bare ready. Det er rigtig min playliste, der kører herinde. Start this train, go home again. Nu er vi snart ved at være ready, set, go herhjemme til at flyve ud af døren. Hanne, aka Bettinas mor, hun holder lige hernede, og hun holdt dernede i 100 år nu og ventede. Så er vi på vej, og jeg sidder lige
under et lærred her i bilen. Det er hyggeligt. Så nu skal vi køre Badine op til musikhuset, så hun kan komme med en lille bus. Jeg føler mit barn til bussen. Det gør du også. Ja. Så er jeg blevet sat af. Muffy. Halløj. Hvor er det hyggeligt. Hej mamma. Hej skatter, du blev kørt. Ja. Hej. Hvor vidste du det fra? Jeg læste lige avisen. Nå. Du blev kørt af Hanne. Ja, jeg gjorde. Hej. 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 Hvordan går det? Det går nice. Ja, det gør det. Det går. Det skal jo gå, skatter. Det er rigtigt. Nej, det er sikkert. Du fotograferer. Jeg filmer. Ja, du filmer. Det er til YouTube. Så nu er jeg kommet herud, og det er allerede hammerne hyggeligt. Ja, så er det frokost. Jo, kan man også lige byde sig selv en kop kaffe? Ja. Så er det jo bare dejligt. Det er det da. Det er det. Det er jo ikke sådan noget kaffe, du er vant til at få. Jeg følger dig jo lige, skal jeg da. Følger dig jo. Gør du nemlig. Og Mads, der var her i går. Forgårs. Nej, forgårs. Sjov. Ja, det var da hyggeligt. Ja, det er det. Klokken er 10 minutter i 1, og nu er jeg ude ved mamma, og vi skal have nogle hvad, mamma? Vi skal have nogle frokost nu. Nogle frokost. Ja, frikadeller. Hjemmelavet? Ja da. Mums. Kan du godt lide sådan en lille blå gajol her? Ja. Hun har bare sagerne herude. Ja, frikadeller. Mammas frikadeller, det er og bliver det bedste. Og så Og så et rigtig godt ude- og hjemmeblad, det er også godt at have. Hvor meget købt det var også om lidt? Jeg har fået mig en dejlig kop kaffe herude. Nu får jeg et lille glas cola herhjemme. Der er et specifikt glas herhjemme, som både mig og min mor elsker at drikke af, og nu er det forsvundet. Tiki, hvor har du lagt det? Tine, hvor har du gjort det? Kan du remoulade på? Ja, jeg er en remouladepige. Hvad så med Bo? Ja, men Bo han er oppe ved hans storebror. Nå. Det er helt tomt ude, Bo. Klarer han sig at komme med Bo? Ja. Lille bamse. Ja, det sidder lille Bo. Kan du få plads i den? Ja. Skal I lige have lov at se nogle lækre mader nu? Jo, mamma, det er så lækkert. Se nu lige en gang. Mammas hjemmelavede dunser og en hønsesalat med radiser. Mums! Og så en kop kaffe og et lille glas cola, og så kører bussen. Jeg har også gulerødder. Hvad er en lille gulerødder at bide i? Nej, ellers tak. Nu går jeg og tænker på, hvor fanden det glas er. Kender du det? Hva? Det er da også mærkeligt. Jeg har fået mig verdens største vandglas og drikke af nu. Det er Muffys gamle ølglas. Fordi man skal nemlig huske at drikke vand. Husker du det, mamma? Og ja, vand? Ja. Nå, det er godt. Og kaffe, jeg har drukket tre. Tre har fået stor kaffe til morgen. Kaffe og... Det er der, jeg har det fra. Det er dig. Ja. Jeg drikker simpelthen også så meget kaffe, og det gør mamma også. Nu skal jeg lige prøve en af Muffes jakker. Jeg tager lige den her. Den er dejlig, fordi den er fodret. Har du købt den her genbrugsen? Nej, det er Rallis. Den er dejlig, den der. Det er fandme en god en. Det er en dejlig flis. Ja. Den er da god. Hvordan? Ja, det er gerne. Den er flot. Men den er faktisk, ja, det er den. Prøv at se den her ud, der er også nys. Den er faktisk pæn. Nyt tøj. Ja, det er godt for Muffe. Tak, Muffe. Den er dejlig at gå. Ja. Den får du. Men han har så mange pæne skjorte. Den er så pæn, den der. Ja, det er den. Jeg satte blomster op til ham, og så... Ej, hvor sødt. Og så er der lidt lys her om aftenen. Det er så sødt billede af ham, ikke? Jo, det er det. Der hænger jeg. Kuk, kuk. Prøv at se alt det her. Skjorte. Det er jo... Mig og mamma, vi har prøvet i 100 år at få en, et hul i et bælte, så jeg kan passe det, fordi det er der Muffes gamle bælte, og jeg mangler et bælte. Se. Er den der? Yes. Helt igennem? Ja. Prøv bare at se. Prøv lige en gang. Nu prøver du den lige. Jo, mamma, ja. Den er der. Se. Så må vi lige se, om det virker. Der. Ja, ja. Sådan. Se nu lige. Det bliver nok et bælte. Det er det da. Det er det da. Jeg er et nyt menneske nu. Hvad har vi lige set? Vi har lige set Tashas videoblog. Hvad hedder det? Blog. Med V. Ja. Blog. Var det hyggeligt? Ja, det er det. Altid hyggeligt at se hende. Og nu er hun her, og det er bare endnu mere hyggeligt. Og så kan du se dig selv på skærmen. Ja. Klokken er blevet 15, og vi har bare lige siddet og set lidt YouTube. Mamma, hun er en af de eneste, der ser alle mine videoer. Ja, jeg følger dig. Og det er så hyggeligt. Har du vist, hvorfor er jeg inde? Om jeg har vist hvad? Hvorfor er jeg inde på hylden? Ja, det har jeg. Jamen, det har jeg. Det er så dejligt. Ja, han er. Og så står I derovre. Det gør vi. Ikke også? Vi er her alle sammen. Nu tror jeg lige, at jeg skal have en tår cola. Godmorgen. Nu skal jeg tage hjem mod Vestergade igen, og lige finde ud af, hvad der skal ske her til aften. Og der er gået noget tid, fordi at jeg lige fik mig en lille nap på sofaen. Så nu vil jeg sige tak for mad og god ro og orden. Dejligt at se dig, skat. Altid dejligt. Altid skønt. Kan du lige komme her og sige farvel, mamma? Ja. Til alle vennerne. Farvel. Kan I have det godt? Det
Det bliver hyggeligt, Tasha, hvad tutter? Ja. Tutter. Tutter og Tasha og Nat og jeg har mange navne. Jeg har rigtig mange navne. Jeg har en milliard navn. Så, hej og velkommen tilbage. Klokken er blevet lidt over 6, og jeg er lige kommet ind ad døren hos Ralle, og har lige været nede og købe. Jeg har været forbi at købe en iced tea med lemonsmag, og det har jeg, fordi at jeg faktisk lige den fra Coop, der kan jeg bedre lide den med lemon, end jeg kan lide den med fersken. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men den kan noget helt specielt, synes jeg. Så jeg kommer til at bestille vold, fordi det må man gerne, når det er fredag. Så jeg har bestilt en lille dejlig Fuck This Way, og hvis I ikke ved, hvad det er, og hvis I bor i Aarhus, så skal I prøve det. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så har Ralle nogle isterninger. Så jeg vil gerne lave et iskoldt glas af det her, og det er nu. Det er virkelig dårligt, det her lys, men sådan blev det. Ja tak, jeg tror faktisk, de er fra nytår, de her isterninger. Mmm, hvor lækkert. Mmm. Ej, det er lige hvad jeg har lyst til det her. Det er simpelthen løgn, hvor lækkert noget kan være. Kig på det. Mmm. Der er godt nok mørkt her, men nu vil jeg lige se, om jeg kan gøre det en lille smule hyggeligt herinde. Tada. Så blev det sgu fredag, hva'? Jeg kan selvfølgelig lige sidde og fortælle lidt om aftens planer, fordi jeg skal ikke sidde her og kukke hele aftenen. Glem det. Det har været sådan lidt frem og tilbage, om vi skal tage byen i dag, eller om vi ikke skal tage byen i dag. Og jeg tror, vi er kommet frem til, at vi bare mødes og drikker en kop kaffe. Så det gør mig, Gauda og Emma. Så har man det også godt i morgen, det kan jeg godt lide. Jeg gider ikke, det tømmer mig mere. Nu skal I bare se, hvad jeg lige har fået ind ad døren, fordi det her, det er løgn. Walk this way. Mmm, det er lækkert. Så skal jeg til at se X-Factor, fordi der er snigepremiere, har lige fundet ud af, og det er fedt. For jeg følger meget med i år. Jeg elsker de her to gutter. Det gør Blackman også. De er så mus. Hola. Hej. Goddag. Goddag. Så blev det fredag. Det gjorde så masser af nogle rigtig barte bier. Prøv at tænke en fredags forskel på min fødselsdag for en uge siden, og så nu. Ja. Det er godt til os, tror jeg. Bier. Nu skal vi ned, og så skal vi hygge os. Og så kommer Emma med, og det er også skide hyggeligt. Vi er kommet ned til åen, og vi har valgt at sætte os i dagens anledning på Grappa. Også lidt, fordi det er lige lidt en upgrade. Prøv at se, hvor flot der. Ja, det er en upgrade, der er lidt flottere her, end der er nogle andre steder. Nu kommer der snart et menukort ud til os. Hvad skal du have, tror du? Hvad ved du det? Jeg tror faktisk ikke, jeg skal have kaffe. Nej, jeg er også sådan lidt hyggeligt. Vi ved ikke helt, hvad vi har lyst til. Måske? Nej. Jeg har stjålet de her vandre af Ralle, fordi at de lå, og så tænkte jeg, haps. Nu venter vi på Emma, hun kommer også på et tidspunkt. Jeg tror, hun er faldet i søvn. Ja, det kunne være for lige. Det kunne det. Vi har i dagens anledning bestilt Miranda sodavand. Gauda har fået en lemon, jeg har fået en apple cider. Skål. Fed fredag. Vi har lige købt en lille dessert på vejen, og det er de her kik, eller kriskarameller, de er så gode. Så skal jeg da lige love for, at jeg er blevet pakket ind. Jeg har lige lånt Gaudas hårhalstørklæde. Og så har vi lige fået en gæst. Hej gæst. Hej Blackie. Jeg er lige vågnet, for jeg er en træt pige. Ja, hun har lige fået en lille nap. Vi er så dårlige til det her, Blackie. Vi sidder stadig på Grappa, og der er hundehammerne koldt. Og så kan vi egentlig bare lade med at sidde udenfor. Nu er der på siden. Skal vi nysse lidt? Ja. Ej, jeg savner at mys, som man er over. Så er der fest. Det er en bange. Jeg troede sådan, det var Justin Bieber, der hed. Hvorfor skal det blæse? Natasha, jeg tror, der er nogle piger til. Må jeg hjælpe et billede med dig? Ja, selvfølgelig! Hej! Hov! Han kører lige her. Tak! Selvfølgelig! Mus og pigerne. Mus! Nå, klokken den er blevet lidt i 11, og nu slutter den her vlog, fordi det kan jeg lige så godt. Vi skal hjem, og så skal vi sove. Men i hvert fald så vil jeg sige tak, fordi at I har set med i den her vlog. Jeg håber, at I har hygget med den. Det har været en meget stille og rolig fredag, men det har man nogle gange lidt brug for her i butikken. Hvis I er nået her til vloggen, så gå ned og skriv stille fredag. Det var en god idé. Og så ses vi bare i min næste vlog. Farvel og kys. Hej, hej. Mus til dig.